velkommen til noget Ark Survival. Det er sådan noget, hvor man skal overleve, og der er dinosaurer og alt muligt med, og en skærm. Og ja, jeg er med i dag. Ja, han er med i dag, ham der. Han er mega grim, ikke? Du er meget mere sød end mig. Og wow, har du... Og jeg er ved at dø. Okay, jeg tror lige, vi skal have noget træ. Jeg tror, jeg kan hugge træ. Jeg ved ikke, hvor meget liv jeg har. Jeg kommer lige tilbage, når jeg lige har fikset alt muligt. Hej, så er jeg tilbage! Og jeg er bare for god, og jeg har fikset det uden hjælp! Ja, han har slet ikke fikset det med hjælp. Nej, det har du, ja. Jeg kan godt være, at man kan se, at der står dø. Prøv at holde benet ud, så vi ikke højere. Hallo! Skal vi prøve at finde en anden og snakke med ham? Jeg altså, jeg mødte en lige inden vi startede. Han løb lige forbi mig med et spyd. Han tænkte overhovedet på at dræbe mig. Jeg dør, mand. Det er nok. Og jeg var over slået træhorn. Er modig, ikke? Ja. Jeg dør snart, tror jeg. Ja, jeg har... Jeg har det varmt. Jeg har det også varmt. Jeg går lige ned og køler mig lidt. Jeg skal væk fra det der træhorn. Det var det, jeg slog. Jeg gemmer mig under et træ. Sikke en dejlig dag under vandet. Ej, du... Det er stadig varmt under vandet. Køler man ned under vandet? Jeg tager... Ja. Men det virker meget. Vandet er også ret varmt. Jeg tager lige nogle sten. Jeg plukker nogle sten. Det lyder faktisk. Jeg kan lave en pickaxe. Jeg kan ikke se dig. Jeg laver lige en pickaxe. Er det dig, der er noget i den anden end af stranden? Nej. Hvor er du? Her. Hallo. Hallo. Du har et hak, vores nede mand. Ja, jeg har lige lavet. Hej. Og jeg kan godt lide, at man bare flækker stenene. Kunne det være, at du lige vil gå mig med op i skyggen? Koger i det her? Det gør jeg også. Eller så meget koger jeg ikke lige. Ej, træhorn, du skal ikke gå efter mig. Jeg kan godt lide, man bare... Jamen, så lægger han bare over på mig. Det er en lille mand. Prøv der. Det er jo helt sindssygt. Det kan man jo ikke. Jeg kan bare hugge. Bæ! Der er nogen, der var helt ude i vandet. Ej, hvad laver du? Jeg vil bare lyst til at slå dig. Hvorfor fløjter du? Der er en anden. Nej, det er bare fordi, jeg angreb dig. Der er en anden. Okay, hvad mangler jeg nu? Der fløjtede. Jeg kan ikke engang finde noget fløjt. Der er en anden, der fløjter til en dinosaur. Det er mig. Jeg trykker bare Y. Og T. Kill! Kill! Træ på træ! Au, det gør faktisk ret ondt at træ på træ. Ikke når du har fået en pickaxe. Nej, det er heller ikke når man har fået et spyd eller en bakke. Nej. Ej, træhorn, du er dig. Så laver jeg mig lige en økse. Lad være med at slå den igen. Må jeg gerne få økse? Okay. Jeg laver lige noget til dig. Så jeg har en pickaxe og en økse til dig. De er lige gang med at blive lavet. Ja, ja. Så tager jeg lige noget træ. Hvor dejligt. Bum, bum, bum. Du trykker kun, så tager du på. Hvad? Ja, det ved jeg godt. Eller hvis du trykker, så bubber du allerede.
Okay, jeg kommer snart level op. Hvad level er du i? Level 1. Ja, level 2. Mit 3. Hvor er en bækstrup? Nej. Måske. Jeg har et stykke metal. Jeg elsker Ark, og det er et nyt spil. Det er bare ret dyrt. Jeg går lige over og nakker den her dodo. Skal vi tæmme en dodo? Jeg er sulten! Nej, lad være med en... Jeg kom til at nakke en... Jeg vil gøre lige så den her dodo besvimer, så vi kan tæmme den. Jeg skal have mad! Okay, har du nogle bær til den? Nej. Okay, jeg lægger lige en bær i dens inventory. Jeg skulle mere bruge bær. Jeg er ved at dø. Men jeg vil hellere give den her. Jeg gider ikke tæmme dig. Yeah, jeg kommer lidt op. Jeg har narkoberries til den. Det gør den, at den besvimer. Så besvimer mere. Ja, jeg har narkoberries. Jeg vil bare give den. Jamen, går over og prøver at tæmme mig et træhorn. Lad være. Du dør. Dejligt. Det var slet ikke. Hvorfor er der så tåde? De der tåde. Pas på, det kan godt være ret farligt nu. Hvad? Okay, jeg tager lige nogle flere bær. Hvad der kan komme? Det ved jeg ikke. Pluk lige nogle bær, så vi kan tæmme den her. Den kan hjælpe os med at drikke ting. Jeg har lige spist alle mine bær, desværre. Ej, hvor er du irriterende. Jeg er ikke så sulten endnu. Jeg er virkelig sulten endnu, og jeg har kød. Du kunne bare dræbe dig selv. Ja, hvis du tager mit ting. Nej, jeg er okay, så giv mig dine ting. Men hvordan finder du mig så? Det ved jeg heller ikke, det er det, jeg mener. Hvor er du? Der er ikke gang med at tæmme en dudu. Jeg vil også tæmme mig. Lad være med at spark til min dudu. Nej, vi skal tæmme den samme dudu. Jeg plukker lige nogle flere bær. Plukke nogle bær i dag. Det er bær til dag. Ej, jeg varm, og det er tåre. Er seriøst, jeg er ikke noget lige nu. Men nu er jeg bare bange for en af de der Jeg er bare bange for, at en af de der krokodiller, de skader rigtig meget. Har du nogle narkoberries? Og min dodo er snart ved at vågne. Giv mig dem. Prøv at spise. Så falder jeg i søvn. Ja, så kan jeg stå med alle dine ting. Så besvimer du. Nej, min dodo vågnede op. Så prøv igen. Ja, nu løber den sikkert af med alle dine bær. Så nu tager jeg min bær igen. Nu tager jeg min bær igen. Bunden. Og jeg gik gang tilbage. Dumme dodo. Nu kunne jeg ikke engang få dem tilbage. Shut up, den havde så mange. Den havde så mange bær i sin ende. Shut up. Ja, shut up, dodo man. Så lyder jeg bare som sådan en spyd. Jeg har et spyd, og jeg er ikke bange for at bruge det. Nej, du har ikke spyd. Jo, jeg har lidt musik. Du har ikke unlocket det endnu, jo. Jo, jeg har unlocket det, jeg er level 3. Kan I gå væk fra mig alle sammen? Der er sådan travl træ. Jeg kan ikke lide noget mere træ. Jeg elsker mine, for det er for... Ja, men for frejler er mine. Basiskanal kommer i min beskrivelse, selvom jeg ikke laver en video nu, men det gør det.
gør det. Basiskanal kommer i beskrivelsen. Ikke Basse, må jeg godt. Og hvis I ikke, hvis jeg ikke skriver det, så skal I bare skrive Basse Gaming, så finder I hans YouTube. For at finde min YouTube-channel, så skal I skrive min natte med. Hvad? Hvor? Prøv lige at tage den mikrofon til. På B. Okay, så er det. Hvor er du? Gå over til mig. Hvor går du hele tiden væk fra mig? Okay, prøv lige at gå over til mig. Hallo? Hvor er du? Hvor er du? Hallo? Hallo? Okay, vi kan ikke finde en Basse. Så jeg klipper lige, indtil jeg har fundet Basse. Hvor er du henne? Jeg løber! Okay, prøv lige at gå ud på stranden. Jeg er ude på stranden. Jeg kan bare ikke være alt for tæt på ham. Hvad kan du se, så kan jeg dræbe ham? Ja, jeg håber 3. Du har en spyd over den. Nej, det er slet ikke dig. Okay, hvor er du? Hvad? Er det de der chatshus? Ja. Okay, prøv lige at gå derhen til de der 2 strikes. Okay, jeg kan se dig. Dræber dig. Er det dig? Nej, det er en anden en. I'm kill you. Jeg har fundet en anden en. Kom nu her. I'm a friendly. Hvor du lige bedre og sagde, I'm a friendly. Sorry. Sorry, man. Okay, han slog lige en trike. Hvor er han dum. Hvor er du? Hallo, hvor er du henne? Jeg står lige og lukker ting. Okay, for jeg fandt lige ham, din fjende. Han er lige ved at blive... han løber fra. Okay, nu er der 2. Hey, er det dig? Er det dig? Ja. Okay, jeg kan godt se dig. Hello. Hey, I'm friendly. Hello. You want friend? Han havde ikke en... Lad os tæmme ham. I'm tæmme you. Der er 2 andre her. Hey. Jeg laver lige et nyt spil. Hvorfor snakker du ham? Jeg skulle lige snakke med ham. Hey. Okay, jeg laver lige nogle flere spil. Så lad os... Jeg har bukser. Jeg kan lave bukser. Det gør jeg også. Der er en, der er på vej over til dig. Han tog dit spyd. Det er spyd, der spyder. Nej. Det er det ikke. Det er bare sten, så jeg kan lige bruge det. Er det dig? Det er mig, der står og tager dit ting. Du ved godt, det er bare skarpen. Du ved godt, ham der, han tog det ene, du glemte spidt. Det er bare skarpen. Okay, jeg så... Var det dig, der lige huggede træ med en hakke? Nej.
det var ham den anden, som vi lige dræbte. Okay, jeg kan også høre et træ, der væltede. Nej, der har mig ikke med det. Hallo? Hey. Åh, han er armor, han er armor. Væk. Hey, friend. Hey. Hvor er det? Jeg går lige og prøver at snakke med ham. Man kan se en mikrofon op i hjørnet. Ja, det er, hvis du snakker. Ja. Okay, jeg laver lige noget armor. Så... Okay, hvor du er det dig, der løber nu? Nej. Okay, så skal jeg se en. Hvor er det en med armor, så jeg nærmer ham ikke. Nej, jeg har ikke lige mad nok. Åh, jeg er sulten, jeg er sulten, jeg er rigtig sulten, jeg er rigtig sulten. Jeg mangler så meget stone. Jeg mangler stone, jeg mangler stone, så jeg kan lave... V. Okay, jeg skal lige have noget sten. Jeg bygger mig et par bukser. Det er vigtigt med et par bukser, så det går godt. Jeg er rigtig sulten lige nu. Med et par ledere bukser eller bukser. Jeg dør snart. Jamen, jeg tror, at han er ved havet og går op. Can I join you guys? Hey. I'm friendly. Okay. Jeg tror altså, jeg dør. Jeg tror, jeg dør. Jeg kan høre en dino. Jeg tror, jeg går. I am friendly. What are you doing? But dino er ikke super. I am nice. You are not nice. It's a bit loud. Dejlig med mad. Det var ikke venner, det der. Jeg lavede pupæ. Det var en klæder, når jeg lige snakkede med. Det er mega mærkeligt, at man laver pupæ. Jeg ved ikke, at jeg lige snakkede med en klæder. Jeg har også spurgt i en tag. Jeg har snart lavet mig et par bukser. Jeg har et par bukser. Så nu kan jeg lave mig et par bukser. Happy, happy, happy. Jeg mangler så meget sten lige nu. Jeg mangler ord. I'm a friendly. I am friendly. Han dræber mig. Hvad? Yes, jeg dræbte ham. Jeg har lige nakket, ikke? Hvor var det, du nakket? Usten. Og nogle nak, og nogle bær. Sådan fiber. Bakke. Okay, kan du se det der? Der lige nu står jeg. Jeg er ikke klar lige. Hvor er du? Jeg er nede på stranden nu. Hvis du kan se, der står et træ stille. Hvor? Ja, jeg kan se dig. Hvor helst ikke, vil
vand stå ved siden af mig og dække mig. Ja. Du står lige ved vand. Okay, jeg tror lige, det var ikke var dig. Ej. Har du også lavet bukser på? Ja. Ja, ja. Lige om lidt kan jeg også få en trøje på. Løb! Ja, prøv at se din vand. Din lort. Det ligger i vandet. Ja. Altså, ja, jeg vil have min lort. Ja, jeg har også lige lavet lort. Du ved godt, du kan trykke set, og så laver du lort automatisk. Men det kan du ikke, hvis du har været meget. Jeg er kun i level 3. Gammel, gammel lort. Den der tror jeg er sur. Jeg skal lige have noget mere fiber. Det er faktisk godt, det her, det er et jagersted, så man kan dræbe andre mennesker. Okay, det lyder bare ondt. En fiber mere. Basic gaming. Hey. Har du spurgt mig? Hey, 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 man. Åh, jeg fik et chok. Har du lige spurgt mig om Tribe? No. Okay, nu kan jeg lave en trøje. Jeg kan snart lave en hat. Jeg kan lige kigge på ham her. Om han får en trøje. Ja, det er dig, det der. Jeg laver lige. Okay, jeg kan se en, jeg kan se en. Pas på over mig. Okay. Jeg kan snart level op, så jeg bliver... Ja, jeg kan level op. Okay, jeg har lavet en hat. Okay, jeg gør lige min hat rigtig sej. Prøv at se. Indiana Jones hat. Se noget. Okay, jeg er mega meget sulten. Har du bær? Har du bær? Nej. Er du kød? Er du kød? Vi skal lave et bål. Har du nogle sten? Jeg har noget. Har du nogle? Giv mig lige noget sten. Giv mig noget sten. Giv mig noget sten. Giv mig lige noget sten. Okay, jeg kan se et, vi kan nappe. Kom. Der er en stråle, vi ikke er tæt på. Nej, men prøv at komme. Jeg kan se en, vi kan nappe. Nej, jeg går til stråle. Nå, men jeg kan se en, vi kan nappe, så kan vi få gratis kød. Hvad ham? Jeg ved ikke, om jeg kan dræbe ham alene. What? Jeg ved ikke, hvor godt armor han har. Kan du ikke lige komme? Nej. Kom nu. Vil du helst have kød eller en ting? Jeg har været over til den stråle, den virker ikke. Hvad siger du? Der er også en anden over. Jeg ved det. Okay, hvor er du? Jeg ved godt, jeg er skidt, ikke? Ja, det er også. Men hvor er du? Ja. Er det dig, det var? Okay, kom, lad os gå over til at stjæle noget mad. Nu er jeg virkelig skidt. Jeg er kommet, vi kan stjæle noget mad. Følg efter for lyset. Kan du godt se min pakke? Ja. Følger du efter mig? Tryk lige B, for jeg kan ikke høre dig. Jeg er lige bag dig. Husk.
Okay, det er her. Hello? Hello? Ikke virkelig. Om det går. Nakker du ham allerede? Jeg ødelægger det. Om det går. Okay, hvor er du? Ja, vi går og ødelægger den der. Lad os ødelægge den. Der er en, der er kaldt på sin... Det var en fra huset. Okay, kom her. Der var en, der var døjt lige inde på huset. Ja, men kom, lad os ødelægge det. Jeg vil se på dig. Kom. Bang. Kom nu. Hjælp mig. Nej, men han har ikke noget armor. Kommer du? Fordi han ikke han har ikke nogen dør. Så kom, hjælp mig med at ødelægge det her. Man kan godt komme ind. Han er her, han er her. Jeg vil se på dig. Hjælp mig. Nu er det gratis ting. Og han har mad, bær, flere bær. Kom, han har masser af gode ting. Kom her. Hvor er jeg besvimet? Jeg blev for træt. Nå, det er fordi, jeg ikke havde noget mad. Lad være med at tage mine ting. Tag mine ting. Må jeg gerne lige tage nogle bær for at overleve? Nej, for jeg er også ved at dø. Tag for ham den anden person. Han har masser af bær. Du holder bare så dør han. Det er hans armor, så han ikke kan få den igen. Jeg tager lige en lille stik. Han kommer! Run! I'm friendly. I'm friendly, please! Okay. Squid. You was friendly. I'll be friendly. You first up? Enter your pin code. Okay, vil du have noget armor? Jeg har sagt, men jeg vil gerne leve op. Her er der noget armor. Okay, jeg er rigtig tørste lige nu. Skal vi ikke lige gå ned og drikke noget vand? Jeg kan ikke gå. Så skal du smide nogle ting. Okay, kom, for jeg er ret tørste lige nu. Hjælp mig da! Smid nogle dark berries her, det kan jeg spise. Kom nu, jeg er ret tørstig. Narko berries, det er godt. Det kan man bruge til at tænde dinosaurer med. Kan du godt give mig noget mad? Men nej, det er derfor, at vi skal ned.
Kom nu. Vi skal ned og have vand, ellers besvimer du. Du ved godt, du besvimer, hvis du ikke henter med. Så, nu er jeg fuld. Okay, jeg har noget mad, men vi mangler sten. Har du sten? Ja, der er sten et eller andet sted. Fordi så kan jeg lave bål, så vi kan lave noget kød. Meget lort på mig. Ja, det har jeg, set. Og tjæt, du stadig væk? Au! Og tjæt, du stadig væk? Ja. Så, nu skal vi stoppe videoen. Så, hej. Ja, hej. Best kan ikke komme i beskrivelsen. Næste episode.